forstår jeg det efterhånden. Men man er alvorligt traumatiseret og lider meget kraftigt under, det gør jeg også. Og vi er ikke sammen nu. Og vi er nødt til at være, men vi vil gerne. Vi er afhængige af at hjælpe hinanden, på der er ikke andre. Okay? Og stop med det der, vi fnider der med paragrafer og sådan noget. Det er fuldstændig umenneskeligt. Jeg sidder i en landsby, jeg kan komme ud af, jeg kan ikke flytte. Folk kan ikke forstå, at jeg kan komme til at flytte. Jeg kan ikke komme væk herfra. Det er svært at tage en bus og i det hele taget komme væk, og jeg kan ikke holde op med den der kløveri der. Lade cyklen, nej, jeg kan ikke køre den, og så videre. Det, så skal jeg gå rundt og sådan nogle ting, og det er meget svært. Det er farligt på vejene, fordi det er kraftigt trafikeret. Bussen er ikke altid så sjov at køre med, den kører alt for hurtigt, og der er åbenbart et eller andet internt med pladser, hvis man kommer lidt tidligt eller lidt sent med bussen, kolliderer med nogle andre og sådan noget, så føler man sig chikaneret. Ikke altså mere af dem, der måske ved noget om det her, ikke? Indkøb er også svært, fordi der har været problemer med koder til, ja, til, I ved, login-koder og så videre, ikke? Så tager jeg ikke sige mere med hensyn til pengene. Og jeg føler mig egentlig bare på grin dag, at det kan hun sgu da sige sig selv, som om hun er da også dum eller andet. Jeg prøvede at gøre opmærksom på nogle ting, som jeg egentlig også havde håbet måske også ville gavne andre, at det blev gjort opmærksom på det, men jeg tror, jeg ved ikke egentlig, hvordan folk opfatter mig. At det burde man også være ligeglad med, hvis man er et meget sundt, harmonisk menneske, men det er jeg ikke ligeglad med. Jeg analyserer det, ja, og jeg har udtalt mig om nogle ting, som jeg egentlig synes er en rigtig god sags tjeneste, og det bliver brugt fuldstændig imod en på et niveau, man ikke fatter. Altså, man vil ikke forstå det, hvis man ikke selv har oplevet, altså, hvor meget folk kan finde på at gå til yderlighed og med at bruge ting imod en. Det er langt mere end ondskabsfuldt. Og når jeg så finder ud af, hvad det er for en verden, jeg lever i, så kan jeg jo godt se, at det er ikke tid til at tage sig af nu, fordi det er jo blevet meget styrt. Det er helt åbenbart. Hvis der findes fornuftige mennesker, det er ikke et spørgsmål om, at de har spillet smart lige nu. Det er et helvede at være i, og du tænker, er der overhovedet nogen omkring en? Så er der kun nogen, der har en meget, meget modsat politisk holdning end en selv, og måske holdning til alt, religion og kultur, alt, seksualitet, homofobi, racisme, alt muligt. Er der overhovedet nogle mennesker omkring en, som man vil have noget til fælles med? Findes de overhovedet omkring en rent fysisk? Fordi at det kan ikke lade sig gøre at komme ret meget rundt, og at det er ret mareridtsagtigt, og der er heller ikke rigtigt til at kommunikere med folk på nettet, så man er fuldstændig isoleret, og så skal man se og høre på bemærkninger og sådan noget. Hvornår forstår, at der vil være nogen, der vil tage til sig, at det på ingen måde i orden, og man bliver sindssyg, man bliver usikker, og ingen vil sige noget som helst. Det bliver tiget og benægtet, og når man så spørger igen, så griner folk sådan underligt, som om de godt ved det og sådan noget. Det er ubegribeligt ondskabsfuldt, og det er ret ulækkert at tænke på, hvem man er omgivet af, men man skal aldrig komme væk, og sådan. Så nogen siger, det kan være, at du aldrig nogensinde kommer til at vide, hvad det her drejer sig om. Okay, det kan være, at du aldrig nogensinde får det at vide. Okay, har jeg været inde på en milliard gang før? Det er ikke til at leve med. Og den her transportmiddel her, altså, jeg ved godt, folk får, altså, det der er så åbenbart nogen, de er glade nok for de her ting her. Hvorfor tjener jeg så meget, hvis jeg har det så godt på jeres arbejde og skole og alt muligt? Hvis det er fordi, hvis det er på grund af de ting, man har sagt, så hvad mindre folk har lavet det om, og så ombrygget om på historien, så kan jeg ikke forstå, hvordan man kan forsvare sine egne handlinger. Hverken over for mig eller min mand, eller for nogle andre, der har udtalt det samme, eller har samme holdninger som os. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan man kan forsvare de her handlinger på nogen måde. Jeg vil ikke selv kunne. Hvornår i alverden går det op for nogen? Går det op for folk? Og hvornår når man ud til nogen, der ikke bare bagatelliserer det? Fordi når jeg brokker mig, så er en eller anden personlig grund, det her handler ikke om, jeg tror, jeg virker bedre eller et eller andet, men så er man det ikke alvorligt. Altså, det er endnu en dag med håb, ikke? Men når i alle verden er der nogen, der gider sætte det her til efterretning, det edder banken langt ud, jeg skal høre på sådan noget. Tænk, hvis det virkelig ikke er. Altså, det er jo Gud, siger jeg, og jeg mener det på en helt anden måde, end man ser på Gud på i den her. I hvad jeg er blevet bildt ind inden for intermissionen eller et eller andet. Det er ikke sikkert rigtigt, men som jeg opfatter ham, som man siger inden for forskellige, ja, nu er det pårørende til alkoholikergrupper. Nej, jeg er ikke alkoholiker. Altså, smuk, hvis man kan holde op med at være det, hvis det endelig er. Altså, nu stopper vi, skal vi snakke om det, fordi folk bliver så sure, men
Altså, at være eks-alkoholiker, det var da smukt, men det er jeg så heller ikke. Det er faktisk en pårørende gruppe, jeg har været med i, men altså, Gud, som jeg opfatter ham, som vi opfatter ham. Det er bedt til nu. Det er simpelthen. Men der er også nogen, der siger, at du falder ned af stolen, hvis du finder noget, der foregår, ikke? Hvis folk selv oplever det, eller forstår, hvad det er, der foregår, hvordan nogen kan finde på at opføre sig overfor, hvis vi må kalde os truth til os. Det er så chokerende. Jeg beder nogen om at høre. Og det er en bøn, selvom det lyder patetisk og uvestligt og alt muligt. Så er det fandme. Det er virkelig en bøn. Hør den, hør det her skrig. Det her, det kan man ikke forsvare. Gud i himlen. Tak.